Hej, jeg hedder Terkel, og velkommen til kandidaten på NVI. Vi glæder os til at byde dig velkommen, og vi håber, at du får en rigtig god studiestart. Som kandidatstuderende på NVI, der kommer du til at arbejde med en masse energirelaterede problematikker, vi har ude i virkeligheden i dag. Og for at gøre det, så kommer du til at udbygge den værktøjskasse, du har opnået på din bachelor. Og den her værktøjskasse, den kommer du til at udbygge igennem undervisning og de projekter, du skriver her på universitetet. Netop de her projekter får du lov at arbejde lige præcis med det, du synes, som er spændende. Og det kan være alt fra fluiddynamik, mekanik, elektronik eller et af de mange andre områder, vi arbejder med her på energi. Og de her projekter, de kan også laves sammen med virksomheder, hvilket giver dig et fantastisk springbræt til arbejdslivet en gang, når du er færdig med uddannelsen. Desuden kan du glæde dig til at få en masse nye relationer, som skaber et helt unikt netværk i form af dine medstuderende og dine undervisere. Og for at skabe de her sociale relationer, så har vi på energi en masse sociale arrangementer. Det indebærer blandt andet grill og fredagsbar. Men især også vores egen konference, og så har vi også det, der hedder poster party, hvor de udenlandske studerende får lov at præsentere deres hjemland. Og med det, så ser vi egentlig bare frem til at hilse på dig. Og hvis du har nogle spørgsmål, så er du mere end velkommen til at kontakte vores studievejleder. Ellers så må du have en rigtig, rigtig god studiestart.